Brian, du har jo spillet lotto i rigtig mange år. Ja, altså, ligesom mange andre. Ligesom mange andre, ja. Hvorfor spiller du? For at vinde den store gevinst, så jeg kan komme ud af min gæld. Det drømmer alle om, jo. Hvor længe har du spillet? Jeg har spillet i mange år, rigtig mange år. Det eksisterede siden 1989, ikke? Jamen, så har jeg sikkert prøvet det allerede. De sidste år har du brugt 2.250 kroner på lotto. Og hvis jeg ganger det op med, at du har spillet, altså siden det startede, så bliver det altså i alt 56.000 kroner. Det er mange penge. Selv når man ikke har nogen. Det er ligesom det, man normalt siger, at man jagter nogle luftkasteller. Ja. Lad os prøve at se, hvad der var sket, hvis du ikke havde spillet lotto. Ja. I 2011, der optog du lån for 45.000 kroner for at købe de her ting. Det er din computer, det er noget fjernsyn og din støvsuger. Brian, hvis du havde købt det her kontant, så kunne du have nøjes med at give 45.000 kroner for de her ting. Og det er jo altså lige at sidestille med de 56.000 kroner, du har bare spillet op på lotto-kuponerne her. Det er jo lidt ærgerligt. Men endnu værre er jo faktisk, at du har lånt til de her ting. Er du klar over, hvor meget du skulle tilbagebetale på det her lån? Vel at mærke, hvis du har overholdt alle afdragene punktligt, måned for måned, igennem hele forløbet. Nej, det har jeg ikke regnet ud. Så skulle du give 91.000 kroner for de her varer her. Subscribe og like for mere content, tak. Men jeg gør det godt i Fransk Koldok. Der ligger en Circle K mellem mit arbejde og mit hjem. Så er det jo nemt. Lige er en Fransk Koldok på vej hjem. I stedet for at skulle stå i køkkenet, når man kommer hjem. Det er verdens bedste aftensmad. Yes. Skal du se en gang. Her, der ligger kvitteringer svarende til, hvad du hver måned bruger på at gå på tankstationen og snuller. Ja. Og vi taler altså ikke benzin. Nej. Vi taler franske hotdogs og diverse andre køb. Ja. Og herover, der har vi taget den seneste ubetalte regning på børnebidrag med. Ja. For dine 2 sønner. Ja. Og beløbet, som du ser, det stemmer jo meget godt overens. Ja. Det gør det. Jamen, jeg har ikke betalt børnebidrag, fordi jeg har aldrig tænkt over det. Det har haft nogle kæmpe konsekvenser for dig, at du nu står i en situation, hvor du ikke har vil betale børnebidrag. Ja, altså ikke vilde og ikke vilde. Det vil jeg ikke sige. Men ja, selvfølgelig. Jeg kan sagtens se det. Ikke vilde. Ja. Du har en skattegæld i dag, alene til børnebidrag. Ja. På 267.000 kroner. Punkt. Ja. Og den gæld, den stiger altså hvert år med 55.000. Ja. Jeg er ikke overrasket over, at jeg skylder så mange penge væk. Altså, jeg troede faktisk, det var mere. Har du nogen idé om, hvor meget du samlet skylder væk? Ja. Altså, jeg kan se på den sidste skatteopgørelse, der står jeg opført med en gæld på 500.669. Hvor stammer den gæld fra? Jamen, jeg gik jo på tvangsauktion med en bolig over i Tommerup. Det, der gik galt, var, at jeg flyttede til Grønland. Jeg havde ikke råd til at have huset også. Jeg kan simpelthen ikke forstå det, fordi det, jeg hører dig sige, det er, at du bor i et hus på Tommerup. Så flyver du ellers til Grønland for at arbejde. Og så bliver regningen ikke betalt, og så får huset lov at ryge på tvangsauktion, som resulterer i, at du står med en stor gæld i dag. Det giver ingen mening. Nej, det gør det jo heller ikke. Jamen, jeg har egentlig ikke overvejet så meget ud over, at jeg bare har revet tilpælene op. Skat får deres penge via det lønindhold, der er. Du siger, du har en samlet gæld på 500.000, så der er jo øvrige kreditorer for ca. 300.000. Ja, og de får ikke noget. Hvis du så ser på dine sådan faste udgifter, hvad har du udgifter der? Jamen, der betaler jeg 13.000 i banken hver måned. Er huslejen med i de 13.000? Ja, det er den. Altså, selve huslejen, inklusiv vand og varme, er på 10.600. Det synes jeg er højt. Det er der også, men... Har du spekuleret over det? Det har jeg da tænkt over mange gange. Men når jeg så går ind og kigger på markedet, så er det priserne. Så det, du siger til mig, det er faktisk, det er den billigste løsning her i Vallensbæk. Hvad lejebolig angår. Er Mikkel hjemløs. Når han arbejder på Sjælland som vagt, låner han en campingvogn. Og når han hver anden weekend er hjemme i Løgstør, så er det mor Ellen, der sørger for ham.
Han betaler ikke mig noget for at bo her. Tøjvasken, der er jeg jo stadigvæk morstreng. Det ordner hun. Det er mig, der gør ren og laver mad og... Ja, altså på det punkt, der er jeg jo doven. Men nu er grænsen også ved at være nået nu. At nu må det godt til at ske noget. Jeg ved ikke, om du selv har et bud på, hvad der skal ligge der? Altså, jeg tænker 3-4.000 måske. Altså, jeg vil sige, at hvis det var, at jeg havde en stol at tilbyde dig, så skulle du sætte dig ned. Fordi altså, på diverseposten, der skal ligge 16.600 Nanna. Wow. Shit. Det er fuldstændig vanvittigt. Det er fuldstændig vanvittigt, det der. Det havde jeg aldrig nogensinde regnet med, at det var så mange penge. Det er som om, jeg bare bliver helt tom indeni, og jeg er tom for ord. Jeg er så flov over mig selv, og jeg har lyst til at slå mig selv i hovedet, altså. Jeg har lyst til at løbe skrigende væk. Men diverseposten, den dækker jo over rigtig, rigtig mange ting. Der er shopping. Der er kontanthævninger alene for knap 25.000 kroner på et år. Det har bare været en fed følelse af at have pengene i hånden og bare kunne gå ud og bruge dem. Så jeg tror egentlig bare, det har været helt uskyldigt, og så er det bare endt ud i, at det er kørt af sporet. Altså, vi vender tilbage til det her, fordi det er alvorligt mange penge. Ja. Du blir jo kalt for finansministeren her i huset, og da gjør du en dårlig jobb. Du spiller på nettet. Ja, jeg har spilt litt der. Litt. Du sa til meg at du spilte for en cirka 20-25 000. Du sier du har kontroll på økonomien. Du er daglig leder i AS. Og der forventer man jo at du har kontroll, oversikt, og ønsker å ta noen grep for å nettopp få det. Du har spilt for 100 000 kroner. Oi. Og det at ikke du vet det, er jo spesielt. Ja, det var mye. Nå ble jeg skremt. Det var en veldig stor differanse her. Ja, mye større enn det jeg trodde selv. Hva tenker du om at Marita sitter hjemme og spiller for 100 000 kroner? Ja, det var egentlig helt vanvittig sum. Rett og slett. Jeg tror vi bare må slutte akkurat nå, for nå det er nesten så jeg går i gulvet akkurat nå, så det... Skjønner at dette var voldsomt. Det synes Alge og jeg også. Jeg trodde det var halvparten, men det er det dobbelte. Men det viktigste er i hvert fall at du klarer å hanskes med det, at du klarer å slutte med det. Ja, for når du kommet opp i... Oi. Skal vi se, vi får legge henne ned. Ja. Skal vi se. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Nå må du våkne.